Den tredje dag skænkede Gud havene fulde, og på land voksede alt, hvad der gror. Palmer og buske og blomster, der var farver, der var duft, der var de høje stammer, det lave krat, de planter, der kravler, de træer, der bærer frugt, de brede kroner, de smalle blade, de røde bær. Gud synes, det så ret godt ud. Alt det på sølle tre dage.